Dansk Revisorforening kan hjælpe med det, Danmark har brug for, og få gang i hjulene igen. I en mere globaliseret verden er det ikke nok kun at være god til sit håndværk. Her skal virksomhederne også have adgang til kompliceret økonomisk viden. De danske revisorer indtager en central rolle i dansk økonomi i dag. Den 1. februar skiftede foreningen Registrerede Revisorer navn til Dansk Revisorforening. Det nye navn signalerer, at foreningen er for alle små og store revisorvirksomheder i Danmark. Foreningen ønsker at være en forening for alle godkendte revisorer. Det er jo naturligt, at der kun er én revisorforening, fordi om ganske kort tid så har vi kun én uddannelse og én slags revisorer. Registrerede og statsautoriserede revisorer, de betjener det samme kundesegment. Vi betjener de SMV-virksomhederne i Danmark, og vi er undergivet det samme reglement. Så derfor så er det helt naturligt, at der er én forening. Dansk Revisorforening og medlemmerne spiller en central rolle i at få Danmark ud af krisen igen. På kort sigt er revisorerne vigtige for at få virksomhederne i gang med nye projekter og investeringer. Som det er i dag, så har virksomhederne jo svært ved at agere i markedet, fordi det er meget, meget svært at låne penge i bankerne til at få noget sat i gang. Så derfor er det ret vigtigt, at vi som revisorer hjælper de små og mellemstore virksomheder med at lave regnskaber og budgetter, der kan understøtte deres projekter, og at vi ad den vej kan få bankerne til at låne penge ud. På længere sigt vil Dansk Revisorforening sætte de små og mellemstore virksomheders vilkår i Danmark i centrum. Netop de virksomheder bidrager mest med eksport og vækst, og det er her langt de fleste nye jobs skabes. Det er alt afgørende for den type virksomheder, at de bliver vejledt professionelt, hvis de skal have succes. Jeg har brug for en til at spare med i det daglige, specielt med de risici, der kan ligge i finansieringen, og de risici, der kan ligge på udlejning og forskellige andre ting. Så er det også vigtigt, at det materiale, jeg kommer med, det har et kvalitetsstempel, når jeg skal vise det til mulige investorer og til pengeinstitutter. Så der har jeg helt bestemt haft en rigtig god oplevelse med at bruge revisorerne. Her kan du se for de selskaber, der ligger under her, hvordan det ser ud, hvad kostprisen er, og hvordan resultatet på sidste år har været. Dansk Revisorforenings ambition er fortsat at sikre stærke medlemstilbud og et højt serviceniveau til de små og mellemstore revisorvirksomheder. Foreningen vil også tale standens og medlemmernes sag både nationalt og internationalt. Der er også en vigtig opgave i hele tiden at give medlemmerne, revisorerne, de bedste forudsætninger for at kunne hjælpe de danske virksomheder tilbage på vækstsporet. Vi skal sørge for, at medlemmerne får øjnene op for at rådgive endnu bredere og endnu bedre, end de gør i dag. Og samtidig skal vi få medlemmerne til også at se den mulighed, der er i at være den strategiske rådgiver for virksomhederne. Vi skal også sørge for, at deres uddannelse er på allerhøjeste niveau, og så skal vi sørge for, at de har de rigtige værktøjer i værktøjskassen, så de kan betjene deres kunder bedst muligt.